velkommen til. Godt at se så mange mennesker. Der er et stjernespækket line-up, som der alle sammen giver hver deres perspektiv på, hvor vigtigt det er med trivslen og teknikkerne. Og derfor er det en kæmpe stor videnspalette, som folk får med hjem herfra. Det er jo simpelthen vigtigt, at man stopper op og tænker over, hvordan man gebærder sig i sin hverdag. Og nogle gange er man simpelthen nødt til lige at trække sig ud af hamsterhjulet, væk fra kontoret for at reflektere over, hvordan bruger man sin tid, men også hvordan bruger man sin opmærksomhed, og hvordan bruger man sine kræfter. Og det er jo sådan noget, der sker, når man er samlet med en masse andre mennesker, der gør sådan nogle tanker om, hvordan lever man et godt, meningsfuldt, produktivt liv. Og det er noget af det, vi gør her i dag. Vi kan ikke tale nok om mental health, fordi der er stadigvæk en masse tabu forbundet med det. Og vi skal sammen sætte noget fokus på det, og vi skal afmystificere det. Det gør vi netop ved at have sådan en dag som i dag, hvor der både er bygget op omkring fakta og personlige historier. Fordi det er særligt de personlige historier, der går ind og giver os lyst til at gøre noget bedre og noget andet. Jeg synes, at vi i Danmark skulle gøre noget alvorligt ved den træthed, der er i samfundet. Vi er nærmest blevet det, man kan kalde et træthedssamfund. Helt lavpraktisk, så ville jeg ønske, at vi havde ledere, som der prioriterede selvindsigt, selvkontrol og empati. Alt starter med ledelse, både de økonomiske resultater og den mentale trivsel.